Jamen, jeg har siden jeg var helt lille jo bare set, hvad der var på MTV. Jeg har bare været med i poppens forløb, eller hvad man skal sige. Og man har også lyttet rigtig meget til Aaliyah og igen TLC og Alicia Keys og sådan noget der, hvilket er meget langt fra, hvad jeg måske laver nu. Men min første EP, den er meget mere inspireret af Tina Shea og lidt mere R&B-agtig. Og jeg tror, det kommer lidt af, at jeg lavede et cover af Marvin's Room, som jeg lavede på nettet, og det gik rigtig, rigtig godt for den. Jeg tror også, det gik godt for den, fordi man ligesom også et sted kunne mærke mig i det, jeg sang. Og det føltes bare rigtigt at lave noget i den dur, der var lidt mere nede og mere inspireret af R&B'en. Og deraf kom min EP så fra. Og det var fedt at få ud, fordi jeg også var et sted i mit liv, hvor at det var hårdt at blive lidt ældre. Og ligesom, det var fedt at få de her følelser ned i noget, der var lidt mere real et eller andet sted, hvis man kan sige det, fordi det bare blev skåret lidt mere ned og blev lidt mere hårdt også nogle gange. Men da det så kom ud, var det også bare som om, at så var den fase bare overstået. Så skulle jeg ud og lave musik, der kunne være opløftende og få mig op i gear. Og så forelskede jeg mig bare i at kunne få lov til at stå og feste og danse på scenen, når jeg performede. Hvor de andre tracks fra min første EP der var lidt mere, hvad siger man, lidt mere melankolisk måske. Og i det nye, jeg laver nu, der har jeg fundet meget mere inspiration i nutidens pop selvfølgelig, men også bare, hvad jeg selv er vokset op med. Britney, Beyoncé, Destiny's Child. Og jeg tror, det kommer lidt af, at jeg gerne vil, altså det er meget powerful kvinder, som jeg har set op til. Og det har hjulpet mig rigtig, rigtig meget, så jeg vil rigtig, rigtig gerne være en af de kvinder, der også kan være med til at stå sammen med dem og være stærk og lave nogle fede tekster, der bare er empowering for mig selv og for andre. Både i kærlighed, seksualitet, alt hvad der nu sker for en pige min alder. Mm-hmm. Og i det reference, der har jeg taget Destiny's Child, Survivor med, fordi teksten, det siger sig selv, det er jo bare om at overleve alle de her forskellige ting, man jo bare går igennem, om det er en fyr eller hvad det så end er. Jeg kan bare huske, det var et nummer, der bare blæste mig helt omkuld. Altså, det var virkelig opløftende og motiverende og inspirerende. Ja. Bare Destiny's Child generelt faktisk. Who am I kidding? Marina and the Diamonds. Hun lavede et album, hun kaldte Electro Heart, som er lidt en slags persona, som også var med til ligesom at lære mig selv bedre at kende. Hun sang meget, eller synger meget om det der med at være teenager, om at finde sig selv, sin egen identitet, og bare det med kærlighed. Man ved jo ikke helt, hvad kærlighed er, når man er min alder stadig, tror jeg. Og det kommer hun rigtig, rigtig godt ind på, og hendes tekstunivers er også noget, man sådan kan forholde sig til. Det er ikke fordi, man skal analysere alt for meget. Man får ligesom det hele leveret, og man kan bare høre i musikken, i hendes vokal og hendes tekster, at det er real shit. Og det faldt jeg bare for. Jamen, når jeg sætter mig i studiet, så finder jeg lige ud af, hvordan har jeg det? Hvad skal der ske i dag? Og det er oftest eller med, at jeg har ikke skrevet så mange triste sange her på det sidste, fordi jeg har bare været i stadie, hvor jeg er bare glad. Altså, jeg er sindssygt glad, og det skal også til udtryk i musikken. Så jeg finder ud af, hvordan jeg har det, og hvad kunne man skrive om? Om det er kærlighed eller whatever. Så skal det altid være noget, der er opløftende for mig. Så kan det godt være, at der har været noget splid eller heartbreak med en eller anden, men så vender jeg det altid om til, at det er mig, der har det fedt. At det er mig, der er på toppen. Og det synes jeg er vigtigt at få ud i mine tekster.
så tænker jeg, hvordan skal den her sang være? Jeg skal være på toppen, helt sikkert. Og igen, jeg vil ikke holde mig tilbage i, hvad jeg siger, eller hvad jeg skal udtrykke, fordi at jeg føler bare, at igen, smid mere på. Altså, folk skal bare være klar til det. Og det handler også om, med det visuelle, at det må godt være lidt overdrevet. Det må godt være lidt mærkeligt, eller lidt sjovt, eller lidt for meget, hvis det er om sex. Altså, så må man bare, du ved, have det lidt ind imellem linjerne, synes jeg. Så ja, jeg føler ikke rigtigt, at jeg har nogle regler eller noget heller. Det er bare musik, og det skal føles godt. Og så overdrev. Det er fedt. Jeg havde engang en techno-periode, men det er sådan way back. Du ved sådan, I'm blue, da-ba-di-da-ba-da. Altså sådan noget der, der har jeg været. Og sådan Cascade og sådan noget der, og DJ Alligator. Den tror jeg, vi alle sammen har været med på, ikke? Nej. Nå. Den, godt nok. Og så er jeg ikke den eneste, men ja, jeg var mega emo og techno-agtig i 7. klasse. Det kan jeg sgu ikke komme udenom. Så der blev trampet lidt hjemme på børneværelset. Ja. Men jeg tror også, det har været med til at give mig partygeist i dag. Helt bestemt. Noget optempo. Det har altid ligget der. Det skulle bare lige graves frem. Jeg tog faktisk et nummer med. Jeg vidste ikke, hvordan jeg ville sno det ind. Men det er bare et nummer, jeg føler har haft en betydning for mig. Jeg kan ikke sådan rigtig se, hvordan. Men det er et nummer, som er lidt kliché. Det er Emilia, Big Big World. Og jeg er halv filippiner, og i Filippinerne, der er karaoke en del stor af deres kultur. Og det var et nummer, eller det eneste nummer, jeg kunne. Og jeg kunne ikke læse den rigtigt på det der tidspunkt, så det var bare sådan, jeg skulle bare kunne det nummer udenad. Så det fik jeg sunget, og jeg forstod ikke rigtigt, hvad teksten handlede om til at starte med, men det var et nummer, der har fulgt mig, lige siden jeg var helt lille. Og så kan jeg bare huske, at en dag, da jeg også var ked af det, eller jeg hørte det igen, og så matchede det bare mit humør fuldstændig, og der gik det ligesom op for mig, hvor fedt et nummer det her egentlig var. Og det er egentlig et meget sådan trist nummer, men hvor meget det også appellerede til mig på det tidspunkt, og det synes jeg var fedt at opleve, at der var noget magi der. Jamen det tidspunkt, det føles, altså når jeg har lavet et track, og det føles rigtigt, er når jeg også kan sætte noget visuelt på det. Fordi igen, jeg synes bare, at det visuelle og musikken går hånd i hånd for mig. Så når vi står der og har lavet første demo, prøver jeg at se, hvordan kunne det her se ud, og hvad er billedet, jeg får ud af det, jeg hører. Og når det så giver mening, og det sådan føles som om, det smelter sammen, så er det der, jeg føler, at jeg har lavet en pakke eller et fedt nummer. Og med hensyn til min lyd, så er det bare en god melodi. Altså, der er ikke, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige med lyd. Lige i øjeblikket er det meget sådan en tropical vibe, men når jeg føler, at jeg kan groove til det, danse til det, og at jeg føler, at jeg har mig selv med i teksten, det er der, jeg føler, at jeg har lavet et godt nummer.